Hej alle sammen, og så er vi igen tilbage. Det har været virkelig lang tid siden, jeg har arbejdet på en video. Ja, jeg er tilbage. What the fuck? Men ja, jeg skal læse kommentarer. Endelig! Ja, lad os læse nogle kommentarer. En god kommentar. XD Rape Troll Muhahaha. What the fuck? Jeg er enig. Det er en god kommentar. Damn, en måned lidt. Ja, det er næsten ikke noget tid overhovedet. Jeg ved det. What? Swag. Jeg ved det godt. Jeg har ikke noget liv. David, lav en let's play nu. Jeg skal nok lave en let's play. Bare rolig. Bare rolig. Jeg skal nok lave en let's play. Jeg skal bare finde det rette tid. Gør det. Jeg skal bare lige have de rette ting. Og så har du en let's play, som du kan nyde. Hvad? Jeg laver let's play til dig. Ja, det er nok sådan. Puha, lad mig lave pølser i fred. Okay, vi ses. Vi ses. Nej, Hvad så? Oh my god. Det var totalt rigtigt, det var slet ikke falsk. Oh my god. What the fuck, du er mærkelig. Tak, og i lige måde. Kan du også lave min morgenrutine? Ja, jeg kan godt lave min morgenrutine. Det kan måske være, at det bliver min næste video. Det kan være, at den kommer et halvt år. Det ved jeg ikke. Det eneste, jeg ved, at den kommer på et tidspunkt. Det var det for den her video. Jeg håber, du kunne lide den. Undskyld mig så kort. Ja, der var bare ikke nok kommentarer til at have 10 minutter eller sådan. Giv den video en like. Peace.